spiller kraftedeme ikke ret godt. Hvad fanden er det, der sker, mand? Det er min tålmodighed ikke til. Vi skal da i første division. Jeg vil ikke vide, hvad jeg skulle gøre, hvis vi rykker det op helt ærligt. Det vil jeg ikke. Ja, vi har jo de samme skavanker med Nygaard og Tåen og Ullum og Esben på baglår. Frane er i Hamborg. Og Morten er på arbejde. Ja. Nå, samles. Jeg synes, det er lærerigt, og jeg synes, det er spændende, og det er udfordrende. Alting går jo igennem mig, frivillige og spillere og nye spillere og frugtmanden og sandwichstedet og busmanden. Så det er meget lærerigt, og det er meget anderledes end at være i en professionel organisation eller klub, om man vil. Lige nu er vi ved at prøve at se, om vi kan nå at give vores vand noget, eller vores bane noget vand, inden den bliver helt som en savanne. Det har jo ikke regnet i 3 uger, og vores vandingssystem i banen er ikke blevet åbnet endnu. Skal vi prøve at gå om og tænde, eller hvad? Ja. Woo! Ja, ja. Ja, ja. Hvorfor gør den det? For helvede. Nu kræfter man ikke sætte sig under Benny Hill musik under det her. Det er jo også hele sin balancegang. Hvor tolerant er man selv, og hvor meget vil man have fingrene ned i jorden. Men det har jeg ikke noget problem med, for jeg ved også godt, at vi er meget privilegerede, når vi arbejder i fodboldverdenen, og der er meget få jobs. Så man skal også lade være med at være for fin på den, når man er her. Og så smøger ærmerne op og giver den gas. Kommer der noget? Ja, ja. Altså, der kommer også lidt vand ud derhen, men det hovedparten kommer her i min hånd nu. Altså, jeg har også en karriere, der skal gøres, og et liv, som ikke holder til, at man skal stå på vandbaner og passe en isbar og alt muligt andet. Ja, nogle gange så kan man jo tænke, at der er nogle af de klubber, vi kommer ud til, som jo er oprykkere, eller hvis vi er ude i pokalturneringen og spiller mod nogle hold, der spiller Serie 1 eller sådan noget, det er jo lige før, de har bedre faciliteter, end vi har. Eller det har de. Morten Mølkær, en rigtig guttermand. Hey! Morten Mølkær, findes fra en guttermand. Altså, vi havde jo også lige en periode, hvor mig og Mølkær, hvor der var noget ferie heroppe for vores holdledere og sådan nogle ting. Jamen, så må vi jo skiftes til at tage tøj ud af tørretumbleren og sådan nogle ting. Altså, det skal jo gøres. Det skal jo gøres. Det er jo dybest set en frivillig chance, og det går, hvad det hedder direktør. Men det er jo lige så meget formand i en fodboldklub, eller hvad det, eller pedel, eller hvad du vil kalde det. Kun halvt år. Det bliver uden. Jeg kan da ikke bare sige, at det er ikke mig. Det må være en anden. Altså, hvis problemet det skal løses, så skal det jo løses. Det er jo nødvendighed her i klubben. Altså, og igen, det siger, det skal ses mere som sådan en frivillig tjeneste, end det skal ses som den her direktørrolle. Altså, hvis der skal ansættes en direktør, og der er løn til det, så kunne det også godt være, at der var en, der var bedre til det her, end jeg er. Altså, jeg har jo ingen erfaring i den her branche, så jeg vil da hellere have, at jeg var fremad, så brugte pengene på en, der virkelig vidste, hvordan man drev en fodboldklub. Aarhus Fremad er for første gang nogensinde i Superligaen. Hvem var det, der vandt i dag? Det var dem for Fremad! Med kun 10 mand blev det svært for Fremad, men Søren Hermansen viser, at han har næse for chancerne. Fremad får 1-1 og det ene point, og ligger nu over nedrykningsstregen. Nu skal vi møde en sportsforening, der har charmetrollen som maskot.
Aarhus Fremad var landets første klub, der indførte en bilordning for sine spillere, og det var ikke kun førsteholdsspilleren, der nød godt af den ordning. Jeg har et problem, at jeg er meget impulsiv. Det vil sige, at hvis jeg får en idé, så er det sådan, altså, så skal han helt på gaden i morgen. Ikke? Jeg startede med at komme i Aarhus Fremad, dengang min kæreste Jan, han var begyndt at spille fodbold deroppe, og jeg sad der på Rigsvangens stadion, nok som den eneste tilskuer i lang tid, og så fodbold på min Puk Maxi, grønne Puk Maxi. Det var den største sejr på det tidspunkt, at nu er det på Rigsvangens stadion, at Aarhus Fremad havde deres hjemmekamp, og man skulle ikke dele med nogen. Da jeg kom op, der kendte jeg ikke. Jeg vidste da godt, der var noget til Fremad, men ikke. Det var bare, jeg kendte nogen, der sagde, det er skide hyggeligt, prøv at komme op først. Og det gjorde man, og så hængte man så ved at sige det. Vi spillede almindelig seriebold, vi mødtes to gange om ugen, spillede vi kamp om lørdagen, ikke? Men så var vi åbenbart så gode, vi rykkede op. Og da vi så begyndte at komme op i 2-3, serie 2-3, så kom Kim Poulsen. Jeg var træner i det, der hedder Jysk Akademisk Idrætsforening. Og der spillede vi mod Aarhus Fremad og havde nogle drabelige opgør. Og så fik jeg en henvendelse fra Aarhus Fremad, om jeg ikke havde lyst til at komme og være C3-træner. Jeg husker aldrig, at der har været, hvor vi har siddet og haft et møde om at sige, at nu er målsætningen for de næste to år, at vi skal komme i Superligaen, som det endte med. Vi har ingen sportslige målsætning, og det lader vi spilleren og træneren om. Jan Hammerholt er fuldtidsformand. Han står i spidsen for en serieklub. Klubbens første hold spiller i Serie 1, men dynamikken i klubben er så stor, at man skulle tro, at der var tale om en Superliga-klub. Så havde vi jo Jan Hammerholt, altså. Så skete der jo virkelig noget altså på sponsorsiden. Han kunne simpelthen få overbevist folk om noget, de slet ikke vidste, de havde brug for. Jan Hammerholt kom jo med et katalog af idéer og en vildskab og en energi, som på daværende tidspunkt var fuldstændig uhørt i dansk fodbold. Selvom det er en fodbold eller det er en postkasse, så er det meget vigtigt for os at prøve at se, om der ikke er nogen mulighed for at få det foræret med der sponsorat i, altså med reklame på selvfølgelig. Han er en lille vigtig PR jo. Han ved godt, hvad han selv står for os nu. Altså, det er en mærkesag for ham. Det er nærmest en livssag for ham at få sig promoveret. Både ham selv og også klubben. Der er ingen tvivl om, at Jan Hammerholt havde en diagnose omkring storhedsvanvid, fordi det havde han. Og det tror jeg, hvis han havde været, og det havde nok ikke engang været fornærmet over, at man havde sagt. Vi var seriøse, men som man også havde et slogan, hyggefodbold på topplan. Hallo. Det bliver en fornøjelse, det her. Men vi skal have noget ild i øjnene fra første fløjt. Vi skal holde os til aftalerne. Vi skal slås noget mere. Det er sådan helt overskriften. Basic. Hvis I er i tvivl om, hvad vi har snakket om, når vi kommer ud fra pausen, så har vi snakket om, at vi skal lave nogle frispark på dem. Tag den med hånden, for helvede, mand. Ej, det er satan ned med ikke skulderen. Det er dernede. Jamen for helvede, altså, han får kæmpe fordele af at tage den med armen. Så må du vinke den jo. Det er sgu meget godt lavet. Nej, Fransen. Ja!
Søm sejren. Godt, helt hovedet på sømmet. Så taber vi i dag, fordi at de har mere kvalitet, end vi har. De chancer, de sparker ind, dem brænder vi. Det er sådan set det. Hallo. Hvad er det, der foregår? Vi andre giver hånd, når vi har spillet en kamp med os. Hvad er der? Vi er top til dem der. Ja, men det var kraftigt. Man har ikke siddet og pive over det, mand.